hurtigste. Så jeg har taget Crops Destruction er off. Så okay, det er så min lille gård hernede. Nej, det var det så ikke. Det skal vi lige have på Crops Guided Tour. Yes, abort. Yes, nu er det irriteret. Okay, gå nu væk med den her åndssvink. Vi skal lige over, der er mit kort. Så vi skal lige ind i det der settings. Så der er mit kort, det skal så ikke væk igen nu. Og nu computeren, den er crasselåst nu. Så jeg tror ikke noget op. Når det når ikke at save. Så det er ikke så sjovt at være monotone i gaming. Så må vi starte for, jeg tror godt vi kan sætte grafikken op på medium. Så må vi prøve igen. Fordi jeg tror ikke jeg når ikke at save noget som helst. Så jeg tror lige vi skal lige tage en pause. Nej, vi kan ikke tage pause nu, fordi der er stadig strøm. Der er stadig strøm på kameraet. Så. Men jeg kan spise et stykke mad der. Jeg skal lige starte op nu. Nej, jeg kan simpelthen ikke huske det, fordi jeg er totalt stress over, med hvordan mit liv er blevet. Så. Så jeg tror som godt, vi kan godt sætte grafikken op på medium. Så har jeg noget picantos, vi kan spise. Men har nu lyst til noget spise ost og rullepøls. Så vi skal også lige lukke på. Godt sætte grafikken op på medium. Men altså, det har ikke noget at gøre med Farming Simulator, det der den låser, det er min computer, der er opsving. Jeg ved ikke, om der er noget senap tilbage, det der er der. Så lad os smage noget senap, ost og rullepøls. Jeg skal også lige passe det her. Jeg skal lige lige log på her også. En dejlig abekat, en chimpanse tror jeg. Så må lige starte forfra. Må lige starte forfra på easy. Og lige skift grafikken til medium. Det kan man sagtens gøre. Det er sådan en opdateret. Det er sådan en opdateret fremme, som læser 19. Men altså Farming Simulator 25 ser helt anderledes ud. Det er sådan noget højkvalitets grafik med rismarker og avanceret fysik og sådan noget, så det kan man i hvert fald ikke gøre. Så det ser ud som om jeg kan godt køre det der Farming Simulator 22. Kan godt, men ikke når den crasher på den måde, men det er ikke altid. Nogle gange så gør den, stopper den at gøre det. Når man har gjort det to gange, når man har gjort den crasher to gange, så stopper den at gøre det af den grund. Så det gør den også, når jeg kører Euro Truck Simulator, crasher den et enkelt eller to gange. Og så crasher den ikke mere.
Altså, det kan jeg godt lide. Det er et rigtig hyggeligt spil. Man kan downloade hundredvis af gratis ting. Man kan downloade hundredvis af mærkelige landbrugsredskaber. Så skal lige starte op igen. Så der nåede ikke op. Noget safe. Må prøve igen. Så ja, jeg har opgivet, at spille, jeg har også uninstallet alle spil på min Steam er uninstallet. Musik, gå nu væk. Put den på medium. Apply. Så må du starte en ny på Easy. Den er selv ved at starte op. Må lige få startet op, og så lige få savet. Altså få lavet en figur, der ikke så åndssvagt ud. Og så når jeg kommer ind, så lige få savet en gang. Så jeg ikke skal gøre, at blive ved at gøre det hver gang den crasher. Medium. Back. Options. Gameplay. New farmer. Continue. Så jeg kan ikke rigtig, jeg kan ikke gøre andet end det. Jeg vil rigtig gerne, rigtig hyggeligt. Jeg kan godt lide Farming Simulator. Det er rigtig et hyggeligt spil. Så jeg vil lige gå ud og lens og være kender så. Så må lige load.
og så springer du turene over. Og så lige for at have sælet en gang, så jeg kan godt blive ved med at gøre det. Så er jeg tilbage. Men altså, det var meget mere at læse, hvad der står på skærmen. Og det der med autospeed og sådan ting. Men det stod der altså ikke. Der stod ikke, man skulle trykke på 3. Så skal vi starte sådan ting. Så skal vi have tutorial, så er vi altså det fra. Godt vælge ham der. Han har sådan en halskade ind lige så vej der. Og tøj, sådan en landmandstøj. Bukser, sko, gummistøvler. Gider ikke at have hat, kan jeg ikke noget godt have. Det var ikke. Jeg skal ikke have nogen hat. Handsker, bruger ikke handsker sådan. Confirm. No, måske ikke noget basic. Okay, skal vi altså lige save nu. Vi har så vores skov, det er august, og der er det der sæson på. Så medium nu. Nu hakker den sådan lidt agtigt. Skal lige. Hvor saver vi hen? Save game space. Okay, vi har fået saves op. Så lad os komme i gang. Jeg må lige lægge mig. Jeg må lige lægge, for jeg får stresset det her. Så har den der på. Og har jeg worker. Så jeg må lige komme i gang. Jeg må lige få de forskellige ting sat på. Og så lige få savet igen. Så jeg skal lige have tid til at lægge mig sådan. Jeg skal lige huske at få savet og sådan på den crasher og launcher. Skal pløje. Er det ikke pløje, han skal kultivere. Skal jeg det der væk på.
og traktoren skal sættes, så hastigheden skal sættes ned på 20. Jeg har slet ikke overskud til at prøve det, så de må selv lige gøre det. Og på det på, og det er så canola, tror jeg det var. Barley, oats, canola. Og higher worker. Vågen på. Og kommer ind af. Vi skal lige sætte hastighed til max 20. Eller kan jeg ikke styre den? Der er også lysbos her. Nu tager lige sandlus. Vi skal have lige save en gang. Jeg kan ikke huske, hvordan man gør det. Man kan gøre det der. Lad os lige hurtigt save en gang. Så vi skal lige have det der gameplay på. Og det er så mappet. Køretøj, kalender, vejr, priser, penge, dyr. Yes, det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, hvor det kommer ind i options. Altså måske når crops destruction skal op. Og tre der, auto drive. Så den lægger en lille smule. Og stop nu for hulet af. De her lægger, jeg kan ikke styre den. Så det går, at den skal ned på low. Jeg kan ikke gøre noget. Så må lige sætte den her. Så må lige. Vi kan save herfra. Jeg ved ikke, jeg må lige finde ud af, hvor vi kan save den fra. Vi må lige save igen der. Så jeg må finde ud af, hvor man kan sælge og alt det der. Jeg tror, det står på low.
Så jeg har nu tre marker dernede. Tre små marker. Det minder mere om sådan en opdateret farming simulator 19. Så nu står det samme der, men det gør jeg altid. Så nu kan du ud af, så skal jeg cancel det hele der. Så man skal ikke sætte dem i gang samtidig. Fordi de kan altså ikke finde ud af det der. Så skal jeg cancel og bark og sådan. Og dismiss. Det er meget hyggeligt spil, det kan jeg godt lide. Det er sådan et hyggeligt spil. Så vi skal lige vi skal have crops destruction op, og så fuel consumption på low. Og så grafik på low. Men der kommer nyt, der er sten på marken og sådan ting. Man skal samle sten op og sådan noget. Det må jeg finde ud af, det er derfor. Jeg lige prøver nu. Så der er nye afgrøder, så det er jo kæmpe spil, og så der er masser af map. Og save igen. Jeg husker, at man pauser, gør man på P, måske. P. Nej, det er simpelthen der, hvor man kører ting. Jeg må lige kigge på. Så jeg kan ikke huske, hvordan man pauser spil, det kan jeg ikke huske.
Så der er ikke mere strøm på. Så den må stoppe. Jeg kan ikke huske, hvordan man pauser spillet. Men der kan man lige skulle huske, man siger dismiss. Så der er håb. Man lukker, man kan lige lukke ned sådan der. Så at vi ikke står et åndssvagt sted. Ej, så det står klar til at køre videre. Når jeg lige bakker tilbage, så skal vi lige sætte strøm på kameraet. Og så sætter vi dismiss. Dismiss. Så den anden der. Dismiss. Og det er det, jeg kan ikke håbe på. Det der. Så skal vi lige save. Kvitt, yes. Jeg kan ikke huske, hvordan man... options. Grafik, medium, low. Apply. Så må vi lige få noget strøm på kameraet. Nu på kameraet, det er klokken 10:02. Så vi får simpelthen noget strøm på kameraet nu. Og så spiller vi simpelthen videre. Så vi lige sidder og roder med de der settings. Skal have grafik på low, som jeg gør nu. Skal have crop destructions op. Og fuel consumptions low.